Jeg skal lave en opgave om mængdeberegning, og opgaven går ud på, at jeg skal finde ud af, hvor mange gram diklorid og carbonmonoxid, der skal bruges for at fremstille 435 gram carbonylklorid. Det første vi gør, er, at vi ser på vores formel her, og ser om den er reaktionsafstemt, det vil sige om der er lige mange stoffer på den ene side af pilen, som der er på den anden side af pilen. Og det er der. Det næste vi gør, er at indsætte de tal vi kender, hvilket er massen for carbonylklorid, og den er på 435,00 gram. Så går vi ind i det periodiske system og finder molarmassen for de stoffer vi har heroppe i skemaet. Og for carbonmonoxid er den 28,01, og for diklorid er den 70,90. Og når vi adderer de tal, får vi, hvor mange gram per mol carbonklorid har, og det er 98,91. Når vi kender massen, og vi kender molarmassen, kan vi bruge formlen hernede for at finde stofmængden. Vi dividerer massen, som er 435, med molarmassen, som er 98,91. Det kan vi se, der er blevet gjort hernede. Og det bliver til 4,398 mol. Vi ved, at koefficienterne er 1, i det der ikke står nogen, der ikke er nogen koefficienter op foran stofferne i formlen. Når vi ved, at koefficienten er 1 ved hvert stof, kan vi også regne ud, hvad stofmængden er for carbonmonoxid og for diklor. Hvis vi nu skulle have regnet det ud, skulle vi have skrevet 1 divideret med 1 gange 4,398, og det vil så have været det samme, som der står nu i begge stofmængder. Og nu har vi så molarmassen for alle stofferne, og vi har stofmængden for alle stofferne, så nu kan vi faktisk regne massen i gram ud. Det gør vi ved at bruge den her formel hernede, der hedder M lige med lille n gange stort M. Ja, og så ganger vi stofmængden med molarmassen, og det er så resultaterne, vi har her, som er 123,19 gram for carbonmonoxid og 311,81 gram for diklor.